Livet, det er jo som en fodboldkamp. Hvis du ikke har noget mål, så kan du ikke score. Så er det altså hammerne vigtigt, når vi angriber, at vi får begge backs med frem. Og heroppe, der vil jeg altså have, at vi spiller sammen. Tommy. Hvad er det, Carsten? Jeg fatter ikke, hvorfor vi skal bruge vores frokostpause på det her. Jeg er dødsulten. Carsten, vi står og snakker EM. EM? Erhvervsmesterskaberne. Vi møder Odense Marcipan om mindre end en uge. Jamen, jeg fatter ikke, hvorfor du har tilmeldt os det der. Vi bliver tværet ud. Vi kan jo ikke spille. Fordi, Carsten, at sport, det ryster danskerne sammen. Synes ikke, vi har brug for en succesoplevelse her på Kims? Ja. Det er umuligt, sagde tvivlen. Det er farligt, sagde frygten. Det er unødvendigt, sagde fornuften. Gør det alligevel, hvisket hjertet. Jeg får helt ståpelsen, når jeg siger det. Det, der så er planen, det er, at vi kommer herop, og så står vi tæt i kæderne. Her, der skal vi altså finde højre ving, der vil jeg have. Hvor højre ving? Carsten, for helvede, har du et højre ving? Jamen, jeg sagde jo, jeg var sulten. Jamen, du kan ikke spise højre ving, det er Erkan. Det er vores bedste spiller. De kalder ham Pelé for snave. Så vil du da spise vores stopper, Niels. Ja, undskyld, Niels, men du er pivringen. Eller Jytte over på den anden fløj. Men du må da godt spise mig, Carsten. Kan vi lige få fokus op nord for ækvator? Find Erkan, når han står... Det er da klart, du altid vil møde modstand, når du prøver at tænke nyt. Men altså, jo sværere det er at vinde, des bedre føles sejren. Citat Pelé. Den rigtige. Vi tabte så 11-0, men altså, for pokker, det gælder jo bare at være med.